Hej, mit navn er Christian, og jeg er stifter og medejer af Cleverclick. De sidste 10 år der har jeg hjulpet virksomheder med at få flere kunder online. Og fra dengang jeg startede med at sætte hjemmesider og annoncer op, til den dag i dag, der er der virkelig sket en del. Særligt annoncepriserne er højere end nogensinde før. Derfor der har det aldrig været vigtigere at alliere sig med en digital marketing-ekspert. Tiderne, hvor man bare lige hurtigt kunne sætte nogle annoncer op og få nogle billige kunder, de er for længst forbi. Og det stiller krav til det marketingbureau, man samarbejder med. Hos Cleverclick der har vi en helhedsorienteret tilgang til din markedsføring, fordi samspillet mellem kanalerne, det er det, der i sidste ende driver salget. Vil du have mest muligt ud af dit marketingbudget, opnå flere henvendelser og sikre din stemme blandt konkurrenterne, så kontakt os for en uforpligtende snak, hvor vi gennemgår, hvordan du får flere kunder og hvordan du får mere ud af dit marketingbudget. Vi arbejder kun med et begrænset antal kunder for at kunne være helt tæt på hver enkelt. Lyder det som noget for dig, så book din strategisession i dag. Jeg glæder mig til at høre fra dig.